Gå ikke glip af Bluey på Disney Junior, men nu er det tid til endnu et magisk øjeblik. Bandit er overbevist om, at hans liv ville være meget nemmere, hvis Bluey og Bingo lignede hinanden mere. Wow, Bingo og Bluey ser næsten identiske ud, men vil det virkelig være nemmere? Nå, hvor sødt! Lad mig præsentere jer for os. Jeg er Bluey, og det her er Mini Bluey. Hej! Hun er præcis som mig. Se! Snup dig en ostemad, Mini Bluey. Vi er vilde med ostemader. Vild med den. Se! Jeg tror, det bliver en lang dag. Okay, Mini Bluey. Nu skal vi lære om mig. Jeg plejer at sige alt vores, i stedet for alvor. Og nu skal du se, hvordan jeg danser. Jeg plejer faktisk at gøre sådan noget her. Og nogle gange gør jeg sådan. Ja, sådan. Bluey'er, hjælp mig lige med at samle græsset sammen og lægge det i trillebøren. Jeg sidder, far. Wow. Hvor tror du, at du skal hen? Jeg skal hjælpe far. Trillebøren er meget sjov. Bingo synes, trillebøren er sjov. Bingo hjælper far. Nu er du Mini Bluey. Nå ja. Og Bluey kan ikke lide at samle græs sammen. Det er ikke nogen hemmelighed. Men far sagde, at det var vores job. Lad os se, om han mente, det var alt vores. Undskyld mig, store fyr. Så kører vi. Det der græs, som du talte om lige før. Hvorfor skal vi lægge det i trillebøgeren? Det tilhører jo ikke os. Jo, men der er også mad i køleskabet. Det tilhører heller ikke jer. Men hvis I stadig gerne vil have noget af det, så foreslår jeg, at I kommer i sving. Okay, så er det alt vores. Trille! Mini Bluey, du larmer meget. Ja, Mini Bluey, jeg plejer altså ikke at synge, når jeg har pligter. Jeg plejer at pive og gøre tingene meget langsommere end det, du har gang i. Se! Hvorfor skal vi gøre det hele? Ha' varm. Okay, Viva. Må jeg bestille en dobbelt bingo? Nej, vi er dobbelt Bluey for evigt. Min arm gør ondt. Dobbelt bingoer. Wow. Det her er stor bingo. Hej. Må vi godt hjælpe dig med at samle alt det her græs sammen? Ja. Kom så, Mini Bingo. Sådan. Jeg plejer at lade, som om jeg krammer en wombat. Kram. Nu skal den i seng. Godnat. Nat. Hvor er du henne, sjæde? Vær så god. Tak. Stor bingo. Stor bingo. Dobbelt bingo. Det her kunne jeg helt sikkert godt vende mig til. Hvad? Bandit. Nej, jeg mente ikke. Bluey, vent. Stor bingo. Men helt seriøst, dobbelt bingo er genialt. Ja, det er. Hej, stor bingo. Jeg vidste ikke helt, hvilken seng jeg skulle sidde på. Er du okay? Mor og far vil have to af dig. De vil ikke have nogen af mig. De er rigtig strenge. Det er fordi, jeg er irriterende. Og du er aldrig irriterende. Jo, jeg er. Jeg er super irriterende. Er du? Ja, men anderledes irriterende. Nu skal du se, hvor er klisterbåndet? Det er her. Tak. Og vil du have siddet og række med de kunstige tænder? Okay. Vær så god. Mand. Fred og ro. Bingo! Hold op! Du skræmmer din far! Kan du så lade mig være? Hvad er det der for? Bingo! Hvad dog? Bingo! Stop det! Herind! Så er det nok! Vi vil have en Bluey og en Bingo fra nu af! Forstået? Okay! Ved at klæde sig ud, opdagede Bingo og Bluey, at deres mor og far elsker dem begge to, præcis som de er. Alle er forskellige, og det er meget sjovere på den måde. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.